har læsefidusen. Vi skal ned til de små børn, som er ved at bygge byen Atlantis. Kom med. Hej. Det her, det er så Cecilie. Hun er i gang med at klippe og klistre til byen Atlantis. Nu skal de små børn synge. Det er matematik. Nu skal vi hen og se nogle børns hus. Her med Cecilie, og vi vil spørge hende nogle spørgsmål. Kan du godt lide at lave Atlantis? Ja. Ja, du synes det er sjovt? Ja. Er det sjovt at lave matematik? Ja. Det er rigtig sjovt. Kan du sige andet end ja? Ja. Det var godt, jeg ikke skal rydde op. Vi har så Elisa, og hun synes, det er rigtig sjovt at lave Atlantis. Det tror vi da i hvert fald. Nå. Vil du godt bo i Atlantis? Ja. Det vil du godt. Synes du, dit hus er flot? Ja. Hvor mange mennesker kan der bo i det? Der kan bo 2-3 mennesker. 2 eller 3? Hvad har du brugt til at lave det? Jeg har brugt papkasser, papkasser med slå og karton og sådan noget her papir. Nå, men tak fordi du gad snakke med os, Elisa. Så jeg siger hej nu. Sådan her ser jeg ud, når der næsten er helt tomt. Jeg er glad for, at jeg ikke skal rydde op her. Og se hvor meget de små unger griser over det hele. Det er faktisk nogle ret pæne hus. Hej, vi er så tilbage med 3 drenge. Hvad hedder I? Jeg hedder Mik. Jeg hedder Magnus. Jeg hedder Jens Jakob. Okay. Hvis I skulle bo der, ville I så bo i jeres eget hus eller i et andet hus? Nej. Jeg vil bo i hans hus. Jeg vil bo i gudernes tempel. Nej! Vær sød! Jeg synes, I er lidt frække, så jeg gider ikke snakke mere. Hej. Jeg kan desværre ikke være vært mere, for jeg brækkede hånden, da jeg blev kastet voldsomt rundt. Også noget af armen. Jeg kan ikke være vært mere, men vi ses. Hej.